Alarm, alarm, fugle er ikke ægte. Kan det passe, at fugle ikke er ægte? Skat, hvorfor er du på hovedet igen? Det ved jeg ikke, fordi jeg kan din sæk. Mor, passer det, at fugle ikke er ægte? Nej, skat, selvfølgelig er vi ikke ægte. Hvorfor fik jeg sådan et dumt barn? Elendigt chat fra min mor. Hun tror fugle er ægte. Gutter, I er nødt til at høre. Fugle er ikke ægte. Jeg ved ikke helt, men lad os undersøge det sammen. Store computer al sandhed. Passer det, at fugle ikke er ægte? Nej, TV'et har løjet for mig. Jeg er nødt til at sige undskyld til mine forældre. Oh my god, mor og far, jeg ved aldrig nogensinde ikke vil to på længere. Jeg har kære, jeg håber, I stadig er stik. Aha, det er sindssygt. Gå nu bare i seng, ellers så flækker jeg dig to.